Kai Guldbæks sidste ting skal pakkes. Else, Kajs søster, ordner de sidste detaljer, inden han er klar til at rejse sig fra den sygeseng, der har været hans hjem de seneste mange måneder. Tog du dem, der var løst? Jeg tog dem, der lå frem, som du sagde, du skulle have på. Kai har kræft. Han kan ikke længere trække vejret selv. Det er ikke liv at leve, altså. Lægerne har fortalt ham, at det kun er et spørgsmål om nogle uger, før lungerne helt giver op. Og det bliver jo værre og værre hen ad vejen. Og på et eller andet tidspunkt, så ligger jeg jo her virkelig som en grøntsag. Det vil Kai ikke. Derfor vil han have aktiv dødshjælp. Alle kender min holdning. Den har altid været sådan her. Ikke? Altså, jeg vil ikke ende som en grøntsag. Men aktiv dødshjælp er ulovlig i Danmark. Derfor er Kai tvunget til at køre den lange vej til Schweiz til organisationen Dignitas, som kan og vil hjælpe ham til at dø. Det var nok højt op der. Det er da ikke en tur. Jeg har set specielt meget frem til alene på grund af transporten her. Men omvendt, så har jeg set frem til at komme herned og få det her overstået. Jeg synes, at det er en rigtig, rigtig strengtur, vi er på. Det synes jeg. Jeg har fuld forståelse for, at Kai har taget den beslutning, han har taget. Det er slet ikke det, men jeg synes, det er trist, at vi skal køre så mange kilometer for at få hjælp til det. Det kommer til at koste Kai mellem 70 og 80.000 kroner at tage til Schweiz for at dø. Det beløb dækker køreturen og betalingen til Dignitas, og så betaler det for, at han bliver brændt i Schweiz, og hans urne bliver sendt hjem til hans søster. Jamen Kai, jeg har da hele tiden troet, at du kom hjem i helt tilstand. Ja, det tror jeg ikke. Ja, for vi har da snakket om, at du skulle være ud af kirken der. Ja. Klokken er 2:30 om natten, inden Kai falder i søvn. Når det er der campingpladsen er. Det er aften på rejsens anden dag. Her på campingpladsen skal Kai bo de sidste dage af sit liv, og her møder han den læge, som skal vurdere, om han kan få aktiv dødshjælp. Har du også tabt dig meget? Ja, jeg har tabt mig 30 kilo. 30 kilo. Er ist sicher einer, wo die Sache sehr klar ist. Ist klar bei Verstand und hat eine ganz schwere Krankheit, die natürlich in nicht allzu langer Zeit zum Tod allein führen würde. Nej, det var lige der, vi kom fra. De sidste detaljer er nu faldet på plads. I morgen kan Kai få hjælp til at dø. I dag kører han en sidste tur med sin søster. Det der problem derhjemme, det er, at der er ingen politikere, der tør at tage det her op. Det er ligesom om, når det så dukker op, jamen altså, så vil de ikke have noget med at gøre. Og det forstår jeg ikke, fordi det er der trods alt voksne mennesker, man taler om, og det må da være egen person selv, der bestemmer over sit liv. Men din død, den må du ikke deltage i. Det skal staten nok bestemme. Er han træt at køre med? Hvordan er han at køre med her? Vi har så været heldige, at Kai har haft sine gode dage, så han har egentlig været rigtig frisk. Så vi har egentlig også hygget os på turen. Ja. Men i morgen bliver det slemt. Det er egentlig en pæn beplantning, de har. Rejsen er ved at være forbi. Efter 3 dage er Kai Guldbæk ankommet til Dignitas. Du kan stadigvæk ombestille mig og køre hjem. Du skal virkelig være sikker. Ja, men jeg er 100% sikker. Kai får et glas medicin, som skal berolige maven. Jeg kan godt have den første drik der. Så tak fordi du gav. Derefter har han 20 minutter til at sige farvel til de, der fulgte ham på vej. Det her, det har jeg aldrig kunne klare selv. Ha' det godt. Lige måde. Det er godt. Hej. Der er gået et par timer. Den lokale bedemand henter Kai. Han bliver brændt her i Schweiz, og om et par uger bliver hans urne sendt med posten hjem til hans søster i Danmark.